Jeg gider ikke der, hvad jeg går. Ja, det er fucking koldt. Væk det der. Få nu væk. Den gør ikke noget for det. Bare bange for det. Den ligner lidt noget andet, synes jeg. Det var bare ikke nyt. Hvem er der sidder deroppe på det ene? Det The West Coast. East Coast. McDonald's. Hvem vil det? Vi tager os. Tjek filmet.